Assalamu alaikum, hej og velkommen. Vi læser videre sammen fra Biernes kapitel, vers 106. Og det lyder sådan her, Bismillahirrahmanirrahim, i Allah den nøjes og barmhjertiges navn. Innama yaftari al-kadiba, alladhina la yu'minuna bi ayatillahi, wa ulaika humul kadibun. De som ikke tror på Allahs tegn, opdægter kun løgn, og de er alene løgnerne. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. Dem der fornægter Allah efter at have troet, undtagen dem der bliver tvunget til at afsværge troen, mens deres hjerter finder urokkelig fred i troen, og som vi ikke vil straffe, men over dem, der åbner deres bryst for troen, for ventroen, hviler Allahs fred, og de får en streng straf. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. Sådan skal det være, fordi de har foretrukket det nærværende liv for det kommende, og for at de kan vide, at Allah ikke retleder det vantro folk. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. Disse er det, hvis hjerter og hvis hørelse og hvis syn Allah har forseglet, og disse er det, som ikke giver akt på Allahs formaning. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. Der er ingen tvivl om, at de i det kommende liv vil være taberne. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. Men din her vil visselig mod dem, der udvandrede efter, at de var blevet forfulgt, og som derpå kæmpede og var udholdende, sandelig din her vil derefter være tilgivende barmhjertig. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. På den dag, da enhver sjæl vil komme og stride for sig selv, og da enhver sjæl til fulde skal gengældes, hvad den øvede, og ingen skal lide uret. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف bima kanu yasna'un. Allah fremsætter en lignelse, en by i sikkerhed og fred, som fik sit underhold rigeligt fra enhver side, men den fornægtede Allahs nådegerninger, og derfor lod Allah den bære sultens og frygtens klædebånd som straf for det, de plejede at øve. Det var det for nu på gensyn.